Hej, mit navn er Lasse. Og jeg hedder Brise. Og vi kommer fra fodboldtricks.dk. I sommerferien 2016, der afholder vi vores helt egen fodboldtricks camp. Og det hele kommer til at foregå herinde. Her på fodboldtrikscampen vil I få mulighed for at blive trænet af nogle af Danmarks absolut bedste boldkunstnere og streetspillere. Vi vil lære en masse tricks. En masse finter. Og vi kommer selvfølgelig også til at have en overlevet konkurrence. Og til sidst vil vi selvfølgelig lære jer at lave tunneller fuldkommen ligesom vi gør. Campen kommer til at foregå på den her vidunderlige kunstgræsbane i Fælledparken i København fra den 11. til den 13. juli. Så er du mellem 8 og 13 år gammel og elsker fodbold, så skynd dig ind på fodboldtrikscamp.dk og tilmeld dig Danmarks fedeste fodboldcamp.